Mikkel Nonbo, du er faglig sekretær i Prosa. Vi står herinde i nærheden af arbejdsretten, hvor der i dag bliver forhandlet i forhold til CSC-konflikten. Kan du fortælle lidt om CSC-konflikten? Ja, altså CSC-konflikten har nu over 2 år, og CSC-konflikten det er sådan en lakmusprøve på, og hvilken dansk arbejdsmarkedsmodel kan holde, om det er ensidigt diktat fra arbejdsgivers side, eller det er arbejdsmarkedet bygget på respekt og tillid omkring, om man finder fælles løsninger. Kan du fortælle lidt om historikken omkring den her specifikke konflikt? Det er, at vi i 2 år har prøvet at forhandle en overenskomst, vi har haft i 40 år med IT-virksomheden CSC. Og CSC har jo blevet privatiseret i 96, hvor der kommer amerikanske ejere på, i stedet for den danske stat. Og derefter langsomt er der kommet et andet klima. Der er kommet et klima omkring, at vi bestemmer. Det er sådan type ting, skal være, i stedet for at lægge op til debat og fælles udvikling og engagere sine medarbejdere. Det er sådan stort set konflikten i en nødskal, at man har ændret et andet fokus lige pludselig. Og for 4,5 måneder siden, der sagde CSC, så er der sådan, vi går 30% ned i løn, vi arbejder 3 timer mere om dagen, i den tredje, vi skal fjerne 66% af jeres tillidsrepræsentanter, og I skal bare spise det. Og da vi sagde, nå, kan vi ikke lige, så vi ved, at jeg er 120 af jeres medlemmer, log out. Og det er en helt anden måde at køre her. Prøve at regulere arbejdsmarkedet på, hvor man har sådan et tovejssystem, hvor man forhandler på arbejdsmarkedets parter, og det bliver mere sådan en diktat i stedet for respekt. Og det er sådan stort set det, CSC-konflikten handler om. Mikkel, vi har at gøre med nogle meget venlønede IT-folk. Vi vil gerne have rengøringsfolk og buschauffører viser solidaritet med dem. Hvordan kan det være, at de skal vise solidaritet med dem? To ting. De medlemmer, vi har ude på CSC, får 6-8% mere i løn end resten af i gennemsnittet arbejdsmarkedet. Så det er lidt en skrøne om, at de er super velbetalt. Det andet er, at det rent faktisk er håndværkere, socioassistenter og rengøringsfolk, der er kommet til os og sagt, at vi vil rigtig gerne støtte jer. Vi var jo lidt overrasket i starten, da IT-branchen tjener mere end dem. Og de sagde, at den danske model, altså arbejdsmarkedsmodellen, hvor vi selv forhandler vores vilkår, hvor det er en tovejs kommunikation i stedet for et envejs diktat, sagde, at hvis det først lykkes en virksomhed at bryde ud af det system og nægte at have den danske model, altså den danske arbejdsmarked, som vi kender den, så er dem, der bliver ramt næste gang. Og så er det ikke et spørgsmål omkring, hvor meget man tjener, så er det et spørgsmål omkring, åbner man en ladeport ved, at man kan konflikte sig ud af den danske model, og hvis vi taber herude på CSC, så er de andre strukturer næste gang. Og det var også derfor, de kom til os og sagde, vi vil gerne støtte jer. Og vi var noget overrasket, men da vi tænkte efter, sagde vi, det giver faktisk rigtig god mening. Mikkel, hvad gør man, hvis man gerne vil støtte den her konflikt? Så gør man 2 ting. Ligesom lidt før omkring med, at det her det er ikke bare IT-folks kamp, det er faktisk rent faktisk alle lønmodtageres kamp. Det er, at man selv bør overveje, bør man være mere aktiv på ens arbejdsplads, bør man være bedre til at involvere sine kollegaer, kan man være bedre til at skabe et bedre miljø i samarbejde med ledelsen på ens arbejdsplads. Det er 1 ting. For CSC-konflikten er ikke bare isoleret til én arbejdsplads, det er rent faktisk et generelt problem i Danmark, at arbejdsgiveren ønsker at køre en diktat i stedet for respekt. Hvis man gerne, meget gerne vil støtte den konkrete konflikt, fordi den er så principiel, kan man gå ind på prosa.dk/csc, og så er der faktisk sådan en how-to-guide med, tror jeg, 40 gode forslag. Vi er der fra Fremtidsfighters. Hvem er Fremtidsfighters egentlig? Vi er en gruppe fagligt aktive unge på tværs af fagforeninger. Vi har set jer til en del aktioner ude hos CSC, både i København og i Aarhus. Hvordan kan det være, at I går ind i den her konflikt? Det er fordi, at vi kigger ud i fremtiden. Og hvis det, der sker ude på CSC, får lov til at fortsætte, så ser det meget dystert ud. Vi er bekymret for, at man kan ende med at have, som i gamle dage, hvor man har daglejere, der arbejder under usle forhold, til ingen penge. Hvad har man af muligheder, hvis man gerne vil støtte Fremtidsfighters? Man kan gå ind på fremtidsfighters.dk, som lige nu er vores Facebook-side, hvor man kan følge med i, hvad vi render rundt og laver. Her opfylder vi vores møder, som er oplevet for alle, der er interesseret i at føre faglig kamp. Ellers kan man også skrive en mail til kontakt@fremtidsfighters.dk og være med i kampen for en lysere fremtid. Tak. Det er dejligt at se så mange både kollegaer og røde faner og andre forbund og høre de flotte taler, de flotte ord. Tak for det. I posten der udskrives en konkurrence på Prosas hjemmeside, som jeg tillod mig at deltage i.
Og konkurrencen gik på at skrive et påskedigt, og til lejligheden har jeg lige prøvet at omformulere det lidt. Hvis det ikke lyder helt på rim, så bær over med mig, men det kommer her. Og jeg har stadig min iPhone, og det her, det står. Se, der går hun, den danske model, siden 1889 og til arbejderens held. Ad arbejdsmarkedets catwalk, hun fører sig frem. En trofast dame, der kan sit kram. Men hå, hvad er det, der sker? En lille herre, jeg tror, han er CSC'er. Se, han kaster for pokker en kæp. Han synes at mene, at modellen skal væk. Jamen, ved han da ikke, den kære Halind, at vælte modellen kræver mere end en pind? For damen i den røde kjole er gjort af et stof af den gamle skole. Trods len og pind, hun rækker hånden frem. På kollegaer, nej, nu er jeg kommet for langt. Men trods len og pind, hun rækker hånden frem. En klog ville tage den, hvis han kunne sit kram. Til modellen er stolt og klog og dansk. Og sammen vil vi sejre her til lands. Så kære herre direktør, der mener, at modellen skal væk. På kollegaers vegne tillad mig at gøre mig lidt kæk. Med knyttede hænder, moralen skal lyde. Værn om modellen, født af en jøde.